Hej og velkommen. Nu har I været i terapi første gang, så vil jeg bare lige opsummere, hvad det er, vi egentlig laver i de første sessioner. Eller den første. For det første er det selvfølgelig, at jeg bliver præsenteret, hvem er jeg, hvordan arbejder jeg, hvordan er kemien, hvad synes jeg om jeg være i rummet. Men det foregår samtidig med alt det andet. Det, som der også er vigtigt, det er, at vi finder ud af, hvorfor kommer I i parterapi? Hvad er det, I gerne vil have ud af at komme her? Rigtig vigtigt. Sådan i dybden af, hvad er det, I gerne vil opnå? Som der er noget nu og her et problem, I oplever, men hvad er det, I gerne vil have ud af at komme her? Og mange siger jo, at de vil gerne have redskaber til at kommunikere anderledes, hvilket jo giver god mening. Så det, vi finder ud af til at starte med, det er, hvordan håndterer I konflikter? Hvem er I som par? Hvad er lyden eller smagen af jer? Det lyder så lidt underligt, men hvem er I? Så de første sessioner handler jo også om at finde ud af, hvordan kan vi arbejde sammen? Men jeg er jo i gang med at finde ud af, hvordan håndterer I problemer sådan som par? Hvad er det, jeg hører fra jer af? Og det, jeg er optaget af, det er jo sådan at finde ud af, hvad er det, I har brug for hjælp til? Hvad er det, der sker imellem jer? Og hvad er det, I gerne vil have ud af at komme her? Og hvad er det, der gør, at det går galt, når I taler om de ting? Der er jo nogle gange helt oplagte problemer i forhold til utroskab. Vi har den her konflikt, der bliver ved med at køre. Og rundt om det er der jo også måder at håndtere det på og være i det på. Det er klart, når det er utroskab, så er det en anden måde at arbejde på, og det er ikke det, den her video handler om. Det handler om, hvad er det, jeg har fokus på i den første session, og hvad er det, jeg godt kunne tænke mig, at I tager med hjem. Og det er sådan en forståelse faktisk af, hvad er vi for et par? Hvad er det for nogle problemer, vi står i? Og hvad er det, vi prøver at sige til hinanden? Altså, hvad filen er det, vi hver især prøver at kommunikere, når en er frustreret eller kritisk, eller sådan, hvordan kan vi løse det her? Så er det jo, hvad er det, du prøver for den anden til at forstå? Hvad er det, du kæmper for? Og hvad er det, den anden lige der beskytter sig imod? Men hvordan ser den anden også jeres problemer? Hvad er det, der trækker dig, eller hvordan du gør det? Passer på dig selv i de her konflikter, men hvad er det, du gør, og hvorfor gør du det? Og hvad tænker I om jeres konflikter, om jeres problemer? Så det er sådan helt kort, det jeg sådan prøver at navigere i starten, og så arbejder vi jo længere og længere ned. Det, der er hele essensen i parterapien på den her måde, det er at komme bag om problemerne. Finde ud af, hvad er det, der driver det. Fordi det er ikke jer, den er gal med, men det er det, I bliver ramt i af hinanden, når I prøver at løse jeres problemer. Så det er sådan, hvad gør jeg, når noget bliver svært? Hvordan håndterer jeg det? Er jeg den, der er opsøgende, prøver at få den anden til at forstå, eller er jeg den, der trækker mig? Og hvordan har jeg det inde i? Og hvordan går vi fra at være på samme hold til hver sit hold? Hvad er det, der sker? Og det er jo ikke fordi, at jeg ikke oplever oftest, at der er vilje og kærlighed til det, men afstanden er bare blevet så stor, så hvordan finder vi tilbage? Og så er det jo klart, der i starten er en masse mistro ind i, giver det mening det her? Har hun forstået, hvad det handler om? Men den ene kritiserer og presser, den anden trækker sig eller lukker ned. Men I føler jer begge to alene, og I føler jer måske også misforstået, men I er også i gang med at beskytte jer selv, men også jeres parforhold, fordi det kan potentielt føre rigtig svære steder hen. Så det vi gør, det er at finde ud af, hvad ser I hver især om jer selv? Hvornår bliver noget svært imellem jer? Og hvad er det I hver især gør, som understøtter det, som gør, at det bliver svært? Hvad er det I hver især får gjort? Hvad er det I hver især gør? Og hvad kan I opdage om jer selv i det her? Og så er der jo også en refleksion ind i, tør vi gå derind? Altså er vi ikke villige, som det skal I, men er der tryghed nok til, at vi stille og roligt begynder at se ind i, hvordan I får påvirket hinanden? For når den ene beskytter sig eller gør noget, så rammer det direkte ind i den anden, som så får lyst til enten at angribe, forsvare sig, eller hvad der sker.
Og når det sker, så vil det igen påvirke den anden. Så der har vi sådan en, der kører et mønster af en konflikt hele tiden. Og det skal vi prøve at finde ud af, hvad det er. Og jeg synes nogle gange, jeg hører par sige sådan, jamen giver det mening? Altså, er vi de rigtige? Kan vi overhovedet få det til at fungere? Kan vi nå hinanden? Og der er min erfaring, ja, det kan I godt. Men det vil virke sådan underligt fluffy i starten, fordi vi er ved at finde ud af, hvad er det egentlig, I gør? Og hvad er det egentlig, der sker imellem jer? Og hvad er det, I tænker om situationen? Hvad tror I den anden vil jer? Men jeg lægger nogle øvelser ind, som I kan kigge på. Der er nogle, som I kan lave sammen, der er nogle, I kan lave hver for sig, og der er ikke noget skal, men det kan understøtte det arbejde, vi laver sammen i rummet. Der er bare mange, der efterspørger det, så nu jeg prøver at lægge noget ud, så kan man kigge på det, hvis man synes, man har lyst til det. Overskud og tid. Og så spørg mig næste gang vi ses, hvis der er noget, der ikke giver mening. Det her er en lille smule bare sådan en fluffy video af, hvad det er, vi arbejder med. Men jeg lægger nogle øvelser ind, som vil understøtte det, eller spørgeskemaer, hvad det hedder. Og så bliver det mere og mere konkret, jo længere vi når hen. Så det var lige lidt kort om det, vi laver i parterapien.